Så det var all in. Nej, hvor du... Har du den op? Yes! Nej, du skal lige passe, du kan godt ødelægge det her. Morten, jeg er lige der stålvejen, mens vi ligger og roder med det der. Nej, sådan, nu kommer de her. Det der, det skal lige ordentligt lige fast. Der er ikke lige en, der kan fjerne den pind der. Den der lange bræt. Nå, den her lille pind her, eller hvad? Ja. Er det ikke den, eller hvad? Go! Action! Er der en, der lige har rullet lidt snor ud der, sådan at den der den ikke forsvinder op i... Ja. Nej! Nej, kom tempo. Er vi klar? Nej, jeg skal lige ordentligt i. Det første gå, der fint nok i. Ja, vi er klar over det nejlerstår, jeg hænger op i. Ja, det er noget fint nok i. Og der er ild i nejlersnoren, det er godt. Ja, go! Jeg tror han er inde. Go, inden der kommer for meget ild nu. Morten, kan I se? Skal vi køre? 3, 2, 1. Skal vi køre? Vent. Er du klar, Morten? Jeg er klar. Jeg kører.